projektet er at uddanne et hold af dygtige projektledere til det at håndtere forandringer. Der er forandringer i alle organisationer, og det er noget, der bliver ved med at være der. Det er noget, der kommer mere af i fremtiden. Og så er det vigtigt, at de her projektledere i organisationen kan arbejde på tværs og håndtere de udfordringer, der er med de mange forskellige typer af forandringer, vi har i vores organisation. Jeg synes, at forandringsagentuddannelsen har skabt nogle meget interessante resultater. For det første så har man uddannet et hold forandringsagenter, som er meget dygtige og som med succes har gennemført deres uddannelse. For det andet så har de hver især haft nogle meget interessante og spændende udviklingsprojekter i boligorganisationerne. Og tre, så kan man sige, at de har udviklet nogle nye kompetencer hos sig selv og hos deres kolleger og medarbejdere. Og de kompetencer, det er først og fremmest en evne til at få øje på facilitatorrollen i hverdagen. Altså den rolle, der går på tværs af de driftsopgaver, der ellers er i organisationerne. Og få det til at hænge bedre sammen, altså tænke på tværs. Typisk meget driftsorienteret praksis i boligorganisationerne. Og det, som forandringsagenterne har gjort, det er at tænke det positivt sammen med nogle udviklingstiltag i hverdagen, i den faktiske og praktiske tilrettelæggelse af arbejdet. Det er meget tydeligt, at mange af projekterne tænker ud af boksen og tænker ind i markedet på en mere fremadrettet og fremtidsorienteret måde. Deltagerne på den her uddannelse får en masse konkrete redskaber. De får nogle procesværktøjer, og de får nogle projektledelsesredskaber. Og det er jo i virkeligheden den første uddannelse, som både forener proces og projektledelse, hvor mange andre uddannelser, der er det enten eller. Samtidig så får deltagerne individuel coaching, hvor de sammen med en erhvervspsykolog kan diskutere og drøfte de problemstillinger, der opstår i sådan et projekt her undervejs. Enhver forandring handler jo om viden. Og for mig har P23 været et sted, hvor vi både har udvekslet viden på tværs, vi har lært rigtig meget ny viden, og så har vi også lært at anvende gammel viden på ny måde. Og det har faktisk gjort, at vi har fået en række nye værktøjer, så vi står bedre rustet til at kunne guide og lede og administrere vores boligorganisationer ind i fremtiden. Forandringsagenter er nogen, som forsøger at tænke lidt ud af boksen, grundlæggende set. At tænke med på opgaverne, udvikle kvalitet og pris, service osv. Og de almindelige boligorganisationer, de er jo bundet på mange måder. Dels i forhold til nogle administrative retningslinjer, nogle lovgivningsmæssige retningslinjer. Det er jo driftssystemer. Der også er nogle administrative, tunge systemer, som er underlagt politisk styring. Og i sådan et meget driftsorienteret univers, er der brug for, at man træder lidt ud af den rolle og kommer lidt op i helikopteren og tænker, hvordan kan vi udvikle på alle hylder, på alle niveauer i organisationen, sammen, på tværs og så videre. Og det er sådan set det, som forandringsagentuddannelsen og agenterne har tænkt på de sidste 3 år. Vi bruger de 2 forandringsagenter til at være ambassadører for at brede det ud i vores organisation. De bistår øvrige, som så bliver sat på som togholder, og ligesom har dem som backup og selv lærer at bruge værktøjet. Vi har fået det involveret ude i vores drift. Vi har faktisk også fået involveret det i vores beboerdemokrati. Og på den måde har vi fået bredt viden ud om det. I dag er der på grund af forandringsagentuddannelsen flere, der har lyst til at tænke med på deres arbejdsopgaver og se nogle muligheder, gribe dem og føre dem ud i livet. Og jeg tror et eller andet sted, at vi alle sammen har lært af det, uanset om vi var medarbejdere eller vi var ledere.